Hej, jeg hedder Anders Krab Johansen og er chefredaktør på Børsen. Velkommen til. Vi er ude efter Danmarks bedste praktikanter, så kom ind og se, hvordan det er at være her. Børsen er Danmarks førende medie for erhvervsfolk og for investorer. Det er dem, vi satser på, det er dem, vi laver vores journalistik til. Det foregår på alle mulige platforme, selvfølgelig avisen, som vi stadigvæk elsker, men også til forskellige apps, til Børsen.dk, og det nyeste, vi har lavet, det er en rimelig super sej, synes vi selv, videoplatform, hvor vi også laver nyheder. Børsen er et ret stort praktiksted. Vi har mange praktikanter, og vi er rigtig glade for vores praktikanter. Jeg tror nærmest ikke, vi kunne udkomme, hvis der ikke var praktikanter her på Børsen. Først bliver man lige opdraget, skal i gang med at finde ud af, hvad det er, man skal lave, og hvordan man laver det. Og så får man ret hurtigt lov til at køre selv under rimelig god guidance. Jeg har også oplevelsen af, at der er et ret godt miljø for praktikanter, fordi der er så mange, og fordi der hele tiden er gang i den gruppe her på stedet. Hej, jeg hedder Kasper. Jeg kommer fra Journalisterskolen, og jeg er praktikant her på Børsen. En dagligdag her på virksomhedsredaktionen starter kl. 8.30, hvor vi har et møde sådan internt her på redaktionen. Så er der et fælles morgenmøde med resten af avisen kl. 9, hvor vi planlægger dagens avis. Så begynder jeg at ringe kilder hjem i løbet af formiddagen og skriver typisk hen over frokost, og så har man nok fri ved en typisk 4:30-tiden. Meget arbejdet her på redaktionen foregår her på min plads, men der er også masser af muligheder for at komme ud. Jeg var i Moskva her i forrige uge og lavede nogle interviews med nogle forskellige danskere, som arbejder derovre. Og i sidste uge var jeg til et pressemøde nede hos Mærsk nede på Esplanaden, så der er masser af muligheder for at komme ud hele tiden. Hej, jeg hedder Karoline, jeg er fra SDU, og jeg er praktikant på Dagbladet Børsen. Lige nu der sidder jeg på vores virksomhedsredaktion, som er den største redaktion på Børsen, og der sidder jeg blandt en masse dygtige kollegaer, som man kan spare med hver evig eneste dag og få hjælp til at lave fede historier. I mandags var jeg for eksempel så heldig at komme på forsiden med en historie om eksport af vand i Danmark, så det var super fedt. Hej, jeg hedder Michael. Jeg er praktikant på Børsen, og jeg kommer fra Journalisterskolen i Aarhus. Noget af det fede ved at være praktikant på Børsen, det er, at der er rigtig mange forskellige redaktioner, man kan være på. Det er lige fra det rigtig hurtige på online til det meget analyserende på økonomi, og så noget helt andet på f.eks. livsstil og på Christiansborg. Lige nu sidder jeg på finansredaktionen, hvor vi skriver om banker, pensionskasser og forsikringsselskaber. Det lyder umiddelbart lidt tørt, men det handler om slagsmål om milliarder af kroner, så der er nogle virkelig fede historier i det. Jamen, vi mangler en top. Jamen, det lyder perfekt. Hey. Dagen er reddet. På Børsen får man mulighed for at komme halvt års praktik på Christiansborg, hvilket er virkelig spændende at få lov til at komme ind i den verden, der er noget helt andet end resten af Børsens univers. Der er et virkelig fedt miljø blandt praktikanterne på Børsen. Blandt andet så er vi årligt i udlandet. Vi har været i New York, Moskva og skal snart til London. Derudover så mødes vi ofte om fredagen nede på vores stambar, Trykbar, hvilket er ret hyggeligt. Vi glæder os til at se jer til åbent hus, og vi håber, der er rigtig mange, der får lyst til at skrive under på en kontrakt med os.